Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Ja, nu skal vi spille Apex Legend til PlayStation 5. Den er ret ny, så det glæder mig virkelig til at streame fra min PlayStation direkte for 5'eren. Ellers har jeg streamet fra 4'eren i alle disse år. Og når jeg nu siger det, så har vi jo en gæst med, som I nok kender det. I kan sige lige her, hvem jeg snakker om. Ja, det er nemlig Jonasen. Han er med. Og til hyggen har jeg noget slik med, som man har fået af sin søde lille kvinde i sit liv, som hun har købt til 200 kroner. Det er så sødt af. Og så har jeg sodavand til lidt råhygge, og så har vi det gode selskab med mig og Jonas. Så jeg synes bare, at vi skulle tage og gå i gang. Og jeg kigger lidt herover, fordi at jeg filmer fra mit direkte fra fjernsynet her, og her streamer jeg, optager. På grund af at jeg ser det her i stedet for, det er fordi at der er forsinkelser, når jeg laver streaming, og samtidig online, så er der forsinkelser. Det er der ikke, når jeg spiller direkte fra PlayStation 5. Så det bliver spændende. Og så går det lidt forsinkelser i herinde, så det bliver sjovt. Rigtig, rigtig sjovt. Så. Så det bliver spændende. Og det bliver lidt klipperi, for det måske bliver det en rigtig lang video. Det kan måske være nogle par timers tid, så det bliver klippet kortere sektioner, sådan at, ja, der er ikke nogen, der gider at se næsten 2 timer lang video. Det er Cool Dude, der er Jumpmaster. Nå, Cool Dude, where shall we land? Hvor skal vi lande, Cool Dude? Okay, nice. Oh, there. Nice. Hope there is no one. Håber ikke, der er nogen der. Uh-oh, there is someone to have the same thought. We have to go. Nogen har de samme tanker som os. Jeg glemmer lige at snakke lidt dansk her. Men ja, der er nogen, der har haft de samme tanker, og jeg kan allerede se nogle af fjenderne lige herinde. Det var lidt dumt. Det er jo måske det dummeste at gøre. Og der er ingen våben. Hjælp mig. Og jo, måske. Jeg ved ikke, om det passer til. Der er nogen herinde. Shit! Ej, så bliver det klart. Jonas! Hjælp mig! Oh my god. Jeg ved det godt. Ej, hvor er jeg dårlig, man. Ej. Jeg er død. Nu er jeg død. Okay, come on. Dead or not, you have to admit that was awesome. Var det det? Okay, det blev jeg lidt forvirret. Jeg troede, det var helt færdigt. Det ser ud til, at han... Tænk på dig selv. Ej, det overlever han ikke. Et skud med sådan. Ja. Det skal fejres med noget slik. En gris. Med forskellige farver. Nej, nu skal jeg lige tænke. Just picking a place. Der måske. Let's make a choice. Land here. Det er lidt svært at finde ud af. Hvor du tænker, Jonas? We're going in. Yeah. Let's go over there. Yes. Kigger lige. Der er nogen der. Okay. God tur ned til jer, fjender.
Ej, vi overlevede sgu da ikke, hvis der kun er os to. Ej, det kunne vi kan være heldige. Vi skal bare holde lav profil. Så godt at have skjold. The ring's closing in a minute. We're not close. Så. Var det dig, der kastede det røgbombe? Vi er på den. Only 45 seconds left. Ring's far. It's time to go. Jonas, jeg ved det godt, jeg skal lige, der er fandme mange. Jeg overlever ikke, hvis de, det er en fælde, er de der? Det er en fælde her, hvis jeg går op til dig, så er jeg død. Jeg kan ikke se det, Martin. Nå, nej, det er rigtigt, du ser for mit øjevinkel. Det er en fælde her, fuck. Jeg tænkte nok. De havde vundet alligevel, fordi der var 3 mod 1, og jeg kunne kun nå have noget skudt 1. Fordi de stod jo samlet. Det var noget. De stod jo samlet. Så jeg kunne umuligt have nået at redde dig. Ja, du kunne så. Det kunne du jo ikke. Det var jo kun pænt. Så skal eddermand være heldig der. Nu tager jeg lige noget energi her. Det har jeg gjort. Skål. Ja. Copy that. I'll try and keep us under the radar. Ja, ja. Ja, jo, nej, det var da ikke særlig pænt. Nå. Hvis I ikke ved, hvem Twilight er, så det er jo en bamse, en bu, en bamse. En bamse. Jeg bugtaler til. Okay, vi skal lige efterlade nogle skud til... til... Fuck. Fanden kommer det fra? Okay. Sådan. Ja, ind med dig. Ah, jeg kom jeg lidt. Nej.
Op på huset! Han er deroppe! Hør, han er på vej! Nej, men... Ej, så... Åh oh, nej, det er kontrol! Vi skal hen og redde vores poster. Kontrol, jeg har kontrol over min egen lejlighed. Ja. Ej, er der noget? Zone A captured. Jeg har fået bil! Godt. Jo, vi er lidt overhældende, men det kan ske mange ting nu i den her mode, hvor vi skal finde poster. Jeg går hen til A. Er der nogen, der følger med? Godt. Nå, okay. Så må vi se, om der er nogen, der andre af vores team her hopper med. Så nu er jeg ved af, og hvis I ser noget, der begynder at blive blå, så er det mig. Jeg er den eneste, der er her indtil videre. Jeg tror, der er nogen, der er imod mig. Fuck. Undskyld. Vi fik ham! Nej, bare ikke, jeg ved ikke. Hold da op. Fuck! Shit! Nej! Hvorfor gjorde jeg lige det? Nå. Det er blå. Det er ikke... Hvorfor den? Sådan. Jeg kan ikke se en skid med alle de flammer op der. Oh my god! Sluk for flammen. Hvad laver jeg? Hvor han forklarer det, jeg tog nok. Så må jeg bare tage den igen. Sørens. Kun ét skud, mand. Det skal vi eddermame ændre på da. Nej. Nu tager de bare post og efter post. Det skal vi ædre med at ændre på. Ja. Det er bare tal. Ellers var han bare god til det. Det kan vi så ikke vide. Så nu prøver jeg lige at se. Det var fandme godt. Kom. Skal vi se. Jeg fik ikke nogen. Nå. Skal jeg op på to. Det bliver simpelthen nød. Hvorfor tror jeg den er så langt trukken? Ah,
Come on, man. Whoop! Doom. No. Oh, there goes. Ikke, ja. Looks like they neutralized the zone. Yes. Yeah. Two figure. Oh, done. Oh, wait. Oh, you fick cool. Oh, shit, man. No. Lock it up, ja. Jeg vil af, hvis det er, fordi... Sådan. Så. Yes. Nej! Job! Oh, job! Shit! Hold den! Jeg kommer så hurtigt jeg kan! Ej! Fire mand! Sådan! Ej! Kom nu! Jeg går mod af igen, for at se om jeg kan få den igen. Vi kan få den igen. Yes. Åh, han har en godt våben. Okay, auto. Yes. Det er bare lige være sikker med her. Yes. Tag den på. Der. Fuck! Jesus Christ, man. Hvor mange fik? 5! Fik jeg sådan, Martin. Ej, hvad gjorde jeg lige der? Fuck, jeg er dårlig. Jeg kunne give lidt i panik. Jeg kommer over mod blå, hvor den er ved at stige. Hvem er derovre? Ej, var det dig? Der døde lige der, bedre i ski. Andreas, ej fuck der mange, man. Ej, det kan jeg ikke klare det her. Ja, ja, der er der. Ja, ja. Fuck, de har et godt post der. Wow. Det var hårdt. Det var godt nok hårdt det her. Yeah man. Det skal fejres med Pepsi Max. Godt kæmpet, drenge. John. What? Hvad er det? Ingen stjerne. Ingen stjerne, nej. Hvad fanden er det for noget? I gjorde så meget ud af det. Det var altså ikke det, og ingen er ingen stjerne på det. Ej, det var for dårligt. Så er vi tilbage igen, og skal vi se... Rigtig god skud. Åben her. Nå, det er dit favoritvåben. Du kan godt lide sådan noget, sådan noget, hvor man bare trykker ned, og så skyder man. Sådan noget automatisk... ja, hvad er det nu hedder?
alle de der våbennavne, det er jeg sgu ikke så god til. Oh my god, det er lidt stille lige nu. Man, det kan vende bordet. Nøj, der er stille lige nu. Man, du må ikke sige det for alt for hurtigt. Ja, der render sgu nogen derovre, ja. Det tror jeg i hvert fald. Nu skal vi bare lige passe på, fordi... stadigvæk 11 squat imod hinanden. Vi skal op mod. Og det er bare vigtigt, vi prøver at holde den så lang tid som muligt. Hvis bare vi kan komme... bare... måske... top 5 eller sådan noget. We follow you, Naruto. Summer. I think this is a good spot. You're fine. Ej. 10. Vi kommer nok på... hvordan kommer jeg på? Watch out! Behind you! Hold up. Ej, man. Ej, det var godt kæmpet, synes jeg. 9. plads. Ej, det var da flot. Det må jeg sige, selvom der ikke skete rigtig noget ud over lige at møde nogen der. Og der kommer noget level 21. Nå, folkens, det bliver nok det sidste, jeg filmer, så fortsætter jeg nok bagefter med Jonas, for ellers bliver videoen for lang. Og så skal jeg til at redigere så mange klip, så jeg ikke kan følge med, hvad jeg har at gøre med. Så det har været fedt at spille sammen med dig, som altid, Jonas. Ja, det må vi gøre igen. Nu må vi håbe, at nogle folk kan lide at se det her, like og abonnere. Så skal vi måske fortsætte med at lave sådan nogle videoer sammen. Oh my god! Nej, der er kun 2 af dem. Jeg skal lige se. Der er stadigvæk nogle par stykker i dropshippen, der ikke er... jeg går lige herhen. Og jeg tror faktisk... ja, det er sgu da et perfekt sted, det her. Håber jeg. Ej, jeg er ikke så vild med shotgun, men jeg bliver nok nødt til at tage den alligevel. Sådan. I er allerede gået for fanden. Ja, jeg er på vej, jeg er på vej. Jo, hvor er næsen? Jeg er bare lidt langt væk. Så må jeg lige nå at vente på mig, hvis I vil have hele teamet samlet. For ellers så er jeg ikke sikker på, at I overlever, hvis vi ikke alle sammen er samlet. Og jeg skal selvfølgelig også holde øje med, at jeg ikke selv bliver skudt hen ad vejen. Det vil ikke være... jeg troede lige, der var et hul der. Fordi så dør jeg. 14. Der er godt nok mange, der dør nu. Der er godt nok mange, der bliver skudt. Jeg er lige... så nu er jeg her. Jeg kan lige se din dejlige mås, Jonas. Ja. Og det er dig. Jeg hørte nogen skyde. Du må ikke gøre mig så for den skrækket. Den. Er du okay? Come on. Faster. Oh.
Jonas. Nej, han er gået om bag huset. Hvor er du? Kom så, kom så. Fuck. Hvor er du okay? Du skal leve... Lever du op? Hvad skete der? Ej, det var sgu da ikke pænt af mig. Der er krig, der er krig. There's water, let's wait. Wait. If we wait, we can come up a higher rank. Oh shit, don't matter. Just kill them! Fuck yeah, dårlig til at skyde, man. Pas på, bagved jer også. Behind you. Sådan. Skid! Just save yourself. Jonas. Det var flot alligevel. Og det er noget 7. plads. Det var da flot. Jeg ser, hvad jeg har fået. Baskman-våben. Jeg skal lige se, hvad jeg har fået til den. Jeg har fået... fed nok. Nå, jeg vil sige slut af, og jeg vil sige tak, fordi I så den her skud Apex Legends gameplay sammen med Jonasen. Og det var rigtig, rigtig hyggeligt, så jeg vil sige tak, fordi I så med. Jeg vil nyde videre med mit gode slik, jeg har fået fra min dejlige stjerne. Og lidt cola. Til vi ses igen. Og husk at like og abonnere min kanal. Og skriv i kommentaren, hvis I vil se mere af det her. Fordi jeg kan faktisk godt lide at spille Apex Legend. Og andre spil. Så vi ses igen til en spændende video, jeg kommer til at lave i fremtiden. Hej hej.